har julefrokost. Det kunne godt være så jule. Øj, ja, fordi hvis vi siger, at folk skal være fulde, og så prøver vi på skift. Hvordan fanden vil de gøre det, ikke? Og det er ikke umuligt at få folk. Jeg synes faktisk, det går bedre, end man lige. Vi kan bare tage Rasmus, han giver gerne nogen. Ja, hvis jeg betaler. Jeg vil gerne komme, hvis jeg skal få ølkort nu. Wow. Kaster han sig selv i vandet, når han er færdig? Han gør det nu.